når man er ny eller arbejder for sig selv, kan man hurtigt komme i tvivl. Er jeg god nok? Og der bliver ikke tid til at læse op på stoffet eller sætte sig ind i nyt svært materiale. Der er så meget at blive overvældet af. Og hver dag føles som at være til eksamen. Hvert øjeblik det skal være, kan man få stillet et spørgsmål. Der sætter... Nej, undskyld. Det føles alligevel for meget som at være i en Apple-reklame. And that's when we discovered that we can craft a veterinarian out of one single piece of aluminium. Må jeg godt se dig i øjnene? Oh. Der er så mange spørgsmål, som vi skal kunne svare hurtigt og korrekt på. Og der er meget at blive overvældet af. Men vi har i Danmark så mange eksperter, og hvis vi hjælper hinanden, så kan vi alle sammen blive bedre sammen. Lad mig fortælle dig en kort historie. Kort efter, at jeg var blevet uddannet og var blevet ansat, jeg tror, jeg havde været i job i cirka 14 dage, der fik jeg en af mine første, lidt mere komplicerede hudpatienter. Og så var jeg på vej ud i min første større boiler. Og jeg kan huske den tydeligt stadigvæk, både fordi, at det var en af de første, men også fordi, at den her oplevelse satte nogle tanker i gang. Patienten var en yngre fransk bulldog, som havde været på klinikken af nogle omgang, og den dag jeg så den, havde den fået nogle skaldede pletter i hovedet og omkring øjnene. Den dag, der vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle se efter, så jeg plukkede nogle hår ud for at kigge på dem i mikroskop, og øvelsen gik egentlig mest ud på at trække tiden lidt, og så havde jeg tid til lige at slå op i en bog og samle tankerne og komme med et eller andet forslag. Men heldigvis så finder en blind høne også af til kornen, og ganske rigtigt så fandt jeg så hårsækmider i præparatet. Og så meget selvtilfreds kunne jeg jo så gå tilbage til ejeren og overlevere en præcis diagnose, og jeg havde sågar også et forslag til en behandling. Det jeg så ikke var så forberedt på, det var så alle de spørgsmål, der kom bagefter. Er det farligt? Er det arveligt? Hvor længe varer det? Kommer det igen? Smitter det? Og især det sidste spørgsmål der, kan jeg huske, for den dag mente jeg, at ja, det bestemt måtte smitte. Jeg mente at kunne huske, at det, at hårsækmider, de opførte sig lidt ligesom lopper. Det gør de ikke. Overhovedet ikke. Fy, dyrlæge. Ja, jeg ved det godt. Fy, dyrlæge. Ja, jeg ved det godt. Heldigvis er jeg blevet klogere, men den dag, der følte jeg egentlig, at jeg slap fra konsultationen ganske udmærket. Det blev lidt en kombination af gætværk og ekstrapolering og skuespil, men jeg synes, at det gik udmærket. Men dagen efter, så faldt der så brænde ned. Ejeren havde været hjemme og slået op på nettet og havde læst en masse om hårsækmider, og så vidste hun pludselig mere om det, end jeg gjorde. Og så måtte jeg selvfølgelig give en uforbeholden undskyldning, og det forholder mig så heller ikke for god til, når jeg har trådt i spinaten. Men det var alligevel en oplevelse, der sved, og det har sat nogle tanker i gang. Hjertet her er to ting. Et nyhedsbrev for dyrlæger, som jeg sender ud med cirka 14 dages mellemrum. Det indeholder alle de gode sager. Og en stribe af undervisning og træningsvideoer, som du kan få adgang til på hjemmesiden. Og begge dele er rettet imod dyrlæger, der vil vide mere og som vil være bedre i smådyrspraksis. Nyhedsbrevet er kernen i det hele. Og det kommer til at indeholde interviews med eksperter inden for forskellige fagområder. Det kommer også til at indeholde interviews med personer, som har en interessant historie, som kan være med til at inspirere os. Til hver interview hører der en artikel, og når jeg har samlet nok af dem, samler jeg det til et online læringsforløb. Træningsvideoerne bliver en serie af kortere videoer. Nogle kommer til at vare 3 minutter, nogle 15 minutter, men de bliver alle sammen lavet af eksperter inden for et bestemt fagområde, og de kommer til at handle om en bestemt lille udvalgt detalje inden for det fagområde. Samlet giver det et online læringsforløb, som du kan følge enten fra ende til anden, eller du kan plukke og vælge i. Det skal jeg nok fortælle dig meget mere om efterhånden, som biblioteket bliver udbygget, men du kan skrive dig på mailinglisten nu, så lover jeg dig, at jeg skal nok fortælle dig om det efterhånden, som det bliver bygget op. Jeg har haft mange hudpatienter siden den franske bulldog, og heldigvis er jeg blevet klogere på mange områder siden da.
Men jeg synes faktisk hver dag, at jeg har jeg får spørgsmål, som jeg synes, at jeg burde kunne svare bedre på. Jeg havde en meget loyal chef, og vi klarede os igennem med en god undskyldning og endte med at få en tilfreds klient og en diagnostiseret patient, der også blev behandlet for sit problem. Måske er det her et nyhedsbrev for dig. Min mission er at være med til at gøre os danske dyrlæger bedre et skridt ad gangen. Vi har så mange kompetencer, og hvis vi deler dem ud, så kan det være med til at gøre os alle sammen bedre. Det her, det er ikke sådan en e-mail-liste, hvor at jeg sender dig 3 e-mails om dagen, og så prøver at sælge dig alt muligt skrammel. Jeg vil oprigtigt gerne, at vi skal være bedre dyrlæger sammen. Så jeg vil arbejde hårdt på, at hver enkelt e-mail kommer til at indeholde reel værdi, der er med til at udvikle os alle sammen fagligt. Du kan skrive din mail på her, og jeg håber meget, at du vil gøre det. Vi skrives ved.